Så er det kommet en dag, hvor den berømte gade blev åben, og der er alt mulige mennesker nær, og så borgmester, kulturrådmand og alle disse politikere. Hvad betyder det for dig, at den er i dag blevet til virkelighed? Jamen, jeg synes, at det er spændende at være med til, at der nu er kommet en boulevard i Gellerup. Der er ikke så mange andre steder i byen, der er boulevarder, så det er, der er et tegn på, at det er i Gellerup, hvor der virkelig sker nogle ting, og det synes jeg er vigtigt at holde fast ved, at, og jeg håber også, at det bliver det sådan i fremtiden, at Gellerup bliver ved med at være det rigtig gode og mangfoldige sted, som, som det er, hvor der er rigtig mange mennesker, der er ildsjæle og gør en indsats og gør noget for deres, bydel. Du har tidligere altid snakket meget om brand af Gellerup. Er det en form af brand af Gellerup på? Jamen, jeg synes ikke, man kun kan brande Gellerup på, at man har en boulevard. Selvfølgelig er de her fysiske ting jo vigtige, men det allervigtigste er jo de mennesker, der bor her, og den indsats, som, som det er gjort af de folk, der er aktive i foreninger og andre steder. Jo, altså man kan sige, Karen Blixens boulevard, det er et rigtig flot navn, det er også flot at have en boulevard, men det væsentlige er jo, hvad der kommer til at foregå på den her boulevard. De mennesker, der kommer til at udføre bylivet, sådan som borgmesteren snakkede om, at bylivet skal være her. Så det synes jeg i virkeligheden er det allermest vigtige, men som man kan se her omkring, så er bylivet jo allerede i gang med masser af mennesker, der er gang i ting og sager, og der er foreninger, der laver forskellige arrangementer og boder og mad og alt muligt. Så jeg synes, det vigtige er, at man kan bevare den mangfoldighed og den sådan store indsats, som er i Gellerup. Så mangler vi kun den berømte Gellerupkage. Ja, den der er det ikke rigtig blevet til noget endnu, men jeg synes, det stadigvæk ville være en god idé. Nu har vi så en boulevard i Gellerup, så jeg synes, at det stadigvæk kunne være glimrende at have en Gellerupkage eller nogle af de andre forslag, jeg kom med tidligere omkring at brande Gellerup, som jo handler om, at det er et godt sted at være, en attraktiv sted at bo, og især jo et sted med stor mangfoldighed, hvor der sker mange, der er mange aktiviteter og sker mange ting.